lidt om TDK. Vi er en dansk IT-virksomhed, som har specialiseret os i IT-sikkerhed, og navnligt inden for det sidste års tid har vi brugt mange ressourcer på at dygtiggøre os i NIS 2. NIS 2 er et direktiv, som blev vedtaget af EU i december 2022, og som det er med direktiver, så skal de træde i kraft i de nationale lovgivninger 22 måneder senere, og det skulle så oprindeligt have været 17. oktober 2024. Desværre er man i Danmark ikke helt klar med lovgivningen, hvilket betyder, at det med meget, meget, meget stor sandsynlighed bliver forsinket med nogle måneder. Hvornår til er ikke kommunikeret helt ud endnu. Jeg skal gøre opmærksom på, at webinaret her har vi valgt at optage. Der har været nogle kunder, som ikke har haft mulighed for at deltage, og de har forespurgt muligheden for at få tilsendt webinaret efterfølgende. Og det vil vi gerne imødekomme, så vær opmærksom på det alle sammen. Vi har muted jer alle sammen. Der skulle være mulighed for at stille spørgsmål i chatten, og til allersidst så vil vi åbne op for jeres mikrofoner, så vi kan have en dialog, skulle der være nogle spørgsmål. Jeg vil starte med lige at lade min kollega Ibrahim varme scenen op. Ibrahim er chef for vores IT-sikkerhedsafdeling og vil fortælle jer en lille smule om det aktuelle trusselsbillede. Så vil vi fortælle efterfølgende om NIS 2, omfanget af NIS 2, hvad er det for en størrelse, hvordan går man til den her opgave. Og jeg skal skynde mig at sige, at NIS 2 er jo stadig kun et direktiv. Det bliver til lovgivning, når det bliver implementeret i dansk lov. Jeg kom lidt ind på processen, hvordan bliver I compliant, og afslutningsvis så lukker vi af med nogle spørgsmål, skulle der være nogen. Men jeg giver ordet til min kollega Ibrahim. Værsgo. Hej alle sammen. Vi starter lidt med at beskrive det nuværende trusselbillede, samt at give nogle eksempler på, hvordan truslen ser ud i Danmark, og nogle forskellige angreb, som er sket i de sidste 2 år. Og så tilknyttet vi det til NIS 2-direktivet, og så skal Niels komme lidt dybere ind i, hvordan vi angriber selve NIS 2, men også hvordan vi gør jer til at være compliant. Hvis vi kigger på forskellige rapporter i Danmark, især dem, som kommer fra Center for Cybersikkerhed, så kan vi se, at truslen i Danmark er høj eller meget høj. Og Forsvarets efterretningstjeneste kommer med en slags ligesom kategorisering på forskellige trusler, hvor hvis vi så siger, at på et bestemt område, der er ingen trussel, så er det en indikation på, at vi ikke rigtig har en slags kendt trussel, og ligesom cyberkriminel aktivitet er usandsynlig. Og så kommer vi længere op, hvor vi har en potentiel trussel på lav trusselniveau, og så helt op til høj og meget høj, hvor vi snakker om noget ligesom en erkendt trussel, eller en slags aktivitet, som er ligesom meget sandsynlig. Når vi snakker om den højeste niveau, så ved vi faktisk, at for eksempel grupper eller hacker er i gang med at lave aktivitet direkte mod en virksomhed, eller en slags ligesom, myndighed. Hvis vi kigger på nogle af de her områder, som jeg snakkede om, så er det cyberspionage, hvor vi har en meget høj trussel i øjeblikket. Det omhandler alle de her organisationer, hvor vi er medlemmer, men også kritisk infrastruktur. Det samme gælder truslen for cyberkriminalitet. Alle de her, altså I har nok læst eller hørt om ransomware-grupper, som går efter forskellige virksomheder og krypterer deres systemer og oplysninger. Det er ligesom i det her kategori, og her har vi så igen en meget høj risiko for at være udsat for en slags aktivitet. Og sidst men ikke mindst, så har vi cyberaktivisme. Den er noget lavere, men igen, truslen er erkendt, og vi forventer, at det vil ske noget aktivitet i den retning. Hvis vi kigger på, hvilke slags ligesom grupper, hacker eller og de her cyberkriminelle, vi har, så er det delt i 2
Der er nogle af dem, som går bevidst efter kritisk infrastruktur, hvor de vil ligesom gerne forstyrre drift på for eksempel virksomheder med kritisk infrastruktur og presser myndigheden, og det gør de, fordi de har større mulighed for at få højere løsesum betalt. Og nogle andre går i fuldstændig den modsatte retning, og de prøver at undgå alle de her offentlige myndigheder, fordi de vil gerne ligesom undgå opmærksomhed, og så at undgå at blive fanget. Men altså det her er meget generisk, så vi prøver lige at komme ind på nogle konkrete eksempler på det, som er sket i Danmark i de sidste 2 år. Og det første eksempel er angreb mod 7-Eleven, som skete i august 2022. Her blev de ramt af ransomware, som startede med at kryptere systemer og filer, og så blev de faktisk nødt til at lukke alle deres butikker i et par dage, og så åbnede de gradvis ligesom mulighed for at komme ind i butikkerne, men det var stadig med for eksempel MobilePay-betaling, fordi alle deres betalingssystemer og nogle andre var stadig ligesom krypteret. De blev bedt om at betale løsesum på omkring 7 millioner, som de så har afvist, og de har heller ikke haft ligesom videre dialog med hackerne. Altså, nu snakkede vi så om en slags stor virksomhed, men det kan også være mod for eksempel skole eller andre ikke lige så interessante ligesom, virksomheder. Og til i august i år, så havde vi et angreb mod 5 skoler i Sønderjylland, hvor ifølge den sidste rapport, der blev sendt ud, så var det omkring 40.000 nuværende eller tidligere ansatte elever og forældre, hvor deres personfølsomme data er blevet leaked på nettet. Hackerne fik adgang til deres netværk via en PC, som blev tilsluttet af en af deres elever og havde en slags virus, og så fik de ligesom styr på hele skolernes IT-system. Og i det her tilfælde så er personfølsomme data fra de her 40.000 mennesker på ligesom offentligt tilgængelige på nettet, kan man sige. Hvis vi nu prøver at skifte retning, altså jeg snakkede lidt med dem med, at nogle hackere går mod for eksempel virksomheder, og nogle andre mod myndigheder eller institutioner, som er offentlige. Noget, som er endnu mere konkret, er dansk kritisk infrastruktur. Og vi havde en af de største, hvis ikke største angreb kendt til Days Dato med nogle medlemmer af det, som hedder Sektor CERT, som omhandler flere forskellige virksomheder til kritisk infrastruktur, altså forsynings, ligesom vandforsyning og noget lignende. De blev angrebet i et slags koordineret angreb, som udnyttede en sårbarhed på en bestemt firewall-type. Den var eksponeret til internettet, og så startede de med at scanne hele Danmark, for eksempel, og finde 22 af de her selskaber. Og deres firewalls blev kompromitteret, og så startede de med at sende angreb mod USA og Canada med det, som man kaldte for DDoS. Det vil sige, at det var flere af de her firewalls i Danmark og muligvis andre lande, som samarbejdede i et angreb mod USA. Og her har de så som sagt udnyttet en kritisk sårbarhed på grund af mangel på opdatering på selve firewall. Noget, som er nu mere frisk og som er faktisk stadig aktiv i disse angreb her i november. Nogle af os og nok nogle af jer har været ramt i en form eller en anden af det her angreb, så længe I har haft en form for ligesom, relation med EDC. Og offentligt så er det beskrevet, at 1300 personer har faktisk ligesom deres identitetsdokumenter tilgængelige online. Det vil sige, at hackerne er kommet ind på EDC-systemer og så har hentet de her oplysninger og sælger dem på nettet.
og det omhandler også omkring 100.000 CPR-numre. Vi ved, at EDC er i gang med at kontakte forskellige af de her personer, og så informere dem om, hvad for noget data ligesom er blevet leaked. Og det sidste mail, vi har fået, i hvert fald var for 2 dage siden. Men altså igen, der er ingen sikkerhed på, hvilke af de her data er på nettet i dag, og hvad stadig er skjult, fordi de er stadig i gang med at undersøge, hvad der er sket i baggrunden. Det var en hackergruppe, som hedder Black Buster, som lavede det her angreb, og de har så bedt om at betale 41 millioner kroner i løsesum. Og til dags dato så har EDC valgt at ligesom restore deres systemer, så de kommer ikke til at gå videre med det her løsesum, eller betaling af det her løsesum. Men altså, vi kommer ind på de her eksempler, fordi som sagt, så vil jeg gerne snakke lidt om det nuværende trusselbillede, eller de trusselniveauer, som vi ser på forskellige områder, så komme med nogle konkrete eksempler på, hvordan de trusler er ligesom oversat til angreb mod Danmark. Og så har jeg faktisk det sidste her, hvor jeg prøver at lave det her tilknytning mellem de her angreb med det, som kommer på NIS2. Altså NIS2-direktivet er nok ikke det første og heller ikke det sidste standard, som vi eller I skal være compliant til. Det, som de fleste kan til, er det her basic sikkerhedshygiejne. Og man bruger standard eller en anden standard, så har de fleste nogle ting, som ligesom minder hinanden. Og hvis vi snakker om, hvad NIS2 har, som er meget relevant i forhold til de her angreb, som vi snakkede om, så er det det, som er beskrevet på artikel 21. Og hvis vi snakker helt konkret, altså alle de her former for angreb vil sandsynligvis være undgået, hvis hele det her proces med ligesom politik og standarder og ligesom alle procedurerne og den tekniske del var på plads og fungerede som det skal. Hvis vi kigger på for eksempel hændelser, EDC selv har ikke kontaktet personerne i de første 10 dage, så det vil sige, at det var en slags usikkerhed i forhold til, hvad det var sket. Og som sagt, for 2 dage siden, så kom der en anden mail, som informerer brugerne om nogle af de her data, som er blevet leaked. Det vil sige, at det er ikke optimalt håndteret i forhold til hændelser. EDC og 7-Eleven og de andre har også haft en proces til reetablering af deres drift, men al den data, som er blevet leaked, det er ligesom tabt. Altså, det er ikke noget, som de kan gøre noget ved, medmindre de får dem tilbage fra hackerne. Så deres genetableringsprocedur er ikke nødvendigvis tilknyttet til deres benefits. En anden ting er, at alle de her personfølsomme oplysninger, som bliver leaked i den der eksempel med skole og de andre, de er meget sandsynligvis ikke krypteret. Så når hackerne har hentet personfølsomme oplysninger, så har de haft mulighed for at læse dem og så dele dem videre, kan man sige. Og i den der eksempel med skole, så snakker vi også om, at en elev havde tilsluttet en PC til skolernes netværk, og det peger mod en mangel på cybersikkerhedsuddannelse, eller de her systemer, som vil så forhindre, at en hvad som helst PC bliver tilknyttet skolernes netværk og deres IT-systemer. Men altså alle de her, selvom det er NIS2, vi snakker om, så er alt det her faktisk basis cybersikkerhedshygiejne. Min kollega Niels kommer lidt dybere ind i, hvordan vi tager alt det her og hele standarden, i hvert fald, og hvad vores approach er i at ligesom implementere det hos jer og sikre, at de her former for angreb, som vi snakkede om, ikke sker i jeres miljø og ikke forstyrrer jeres drift eller jeres arbejde og jeres personfølsomme oplysninger i virksomheden.
Niels, jeg tænker, du starter med den spændende NIS 2. Ja, tak for det, Ibrahim. Og tak for tak. lige at sætte scenen. Jeg prøver lige at dele min skærm med jer. Godt. Jeg skal skynde mig at sige, at jeg er den lykkelige ejer af et nyt hus, og jeg valgte lige præcis at sælge mit gamle hus gennem EDC, og er en af de her lykkelige kunder hos dem, som nu ligger et eller andet sted ude på dark web. Et godt råd til alle, som enten har været eller måske frygter at blive udsat for identitetstyveri, det er at gå ind på borger.dk, og derinde så kan I søge på noget, der hedder kreditadvarsel. Og det beskytter os som borgere en smule bedre, hvis der er hackere udenlands, som søger at optage lån i vores navn. Blot en lille info. Vi skal til det hele drejer sig om, NIS 2 og NIS 2-direktivet, og hvorfor den her nye lovgivning. Lad det være sagt med det samme. NIS 2 det er sat i søen for at beskytte det, som EU kalder vigtige og væsentlige enheder. Man vil ikke stiltiende acceptere, at hackere ofte, hvis ikke hele tiden, fra lande, med hvem vi ikke er politisk enige, driver gæk med virksomheder, hvad enten det er offentlige eller private virksomheder, som er vigtige og væsentlige for et lands opretholdelse. Og det gælder så inden for hele EU. NIS i øvrigt, til de, der ikke ved det, det står for netværk og informationssikkerhed. NIS 2 kalder man det, fordi der har også været en NIS, den hed bare NIS, den blev sat i søen i 2018 og omfattet inden for EU alene leverandører af gas og el. Så de leverandører har levet med NIS i 5 år og bliver nu også omfattet af NIS 2, som er en lidt bredere palette end den oprindelige NIS-standard. Det skal også lige siges, at Danmark er et af de mest digitaliserede lande i hele verden, og samtidig i hvert fald set udefra, er vi et af de rigeste lande i hele verden. Og derfor alene kan man sige, at vi har opmærksomheden fra de her hackere, hvis ikke de gør det af, af politiske årsager, jamen så gør de det af økonomiske eller kommercielle årsager. Og der er Danmark jo et godt land at gå ombord i. Det man fra EU's side er bange for, når man taler NIS 2 og når man taler cybersikkerhed, det er det her, som de kalder kaskadevirkninger. Selv små virksomheder kan have en større samfundsmæssig betydning, og det er den betydning, man gerne vil prøve at sikre, simpelthen ved at hæve hegnet en smule rundt omkring de her virksomheder. Jeg skal lige starte med at male med en lidt bred pensel, kun lige for at give et eksempel på, hvor galt det kan gå. Hvis man eksempelvis er et kraftværk. Tilbage i 2019, der opdagede man en sårbarhed på noget OT-udstyr, hedder det. PLC-udstyr. Det er sådan nogle styringsværktøjer til for eksempel at styre kraftværk eller vandværk eller andre forsyninger. Den her sårbarhed var i sig selv ikke specielt kritisk. Man kunne dog gå ind udefra og få adgang til det her PLC-udstyr, men man kunne ikke rigtig udføre nogen handlinger. Så værre var sårbarheden som heller ikke. I sommer opdagede Microsoft en sårbarhed på et softwareudviklingsværktøj, de har. Og et eller andet sted i verden sidder der en ingeniør og finder ud af, hvis vi kombinerer de her to sårbarheder med hinanden, det vil sige, hvis vi logger på de her kraftværks PLC-udstyr via den her sårbarhed, som Microsoft har i deres udviklingsværktøj, så får vi lige pludselig adgang til at styre det her OT-udstyr ude på kraftværket. Og så bliver man faktisk lige pludselig i stand til at lukke et kraftværk ned. Jeg har skrevet her nederst, compliance er løsningen, forstået på den måde. Havde man tilbage i 2019 taget ansvar for at lukke den sårbarhed, uagtet at den var kun relativt farlig, så havde man ikke haft det her problem her i sommer. Så det gælder selvfølgelig om at få lukket de huller, som der er, enten det er i ens IT eller i ens OT. Og det er også noget af det, som NIS 2 går rigtig meget op i. Tidligere, når vi talte IT-sikkerhed, så havde vi nogle ISO-standarder. Der var blandt andet ISO 27001, som var en rigtig god standard til at beskytte virksomheder og virksomhedernes interesse. Senere er GDPR-forordningen kommet, den kender I nok de fleste af jer. ISO 27001
som sagt har alene til hensigt at beskytte den enkelte virksomhed, hvor at GDPR har til hensigt at beskytte os som individer, altså jer og mig, og tilsikre, at vores personfølsomme oplysninger de forbliver forhåbentlig nogle sikre steder. Senest er så NIS2 kommet, og NIS2 er en lille smule mere højdragende. NIS2 tager ikke hensyn til individet eller til den enkelte virksomhed. NIS2 er sat i søen for at tilsikre EU's indre linjes opretholdelse. Igen, man vil ikke acceptere, at hackere typisk fra Rusland, Hviderusland, Nordkorea går ind og driver gæk med de virksomheder, som for infrastrukturen er væsentlige og vigtige. Og lad det være sagt med det samme. Det at hacke virksomheder i dag, det er desværre kun blevet meget, meget, meget nemmere, og det bliver det sikkert også fremover. Tidligere vil man jo som hacker gerne have fat i credentials, login og password fra de virksomheder, man gik ind og prøvede at lave phishing eller spearphishing kampagner mod. Vi kender alle sammen de her mails, hvor man bliver logget til at trykke på et link. I dag er det desværre nok bare at få en medarbejder til at trykke på et forkert link. Der kan initieres nogle kommandoer på den brugers PC, som med tiden kan give en hacker adgang til den her PC. Så selvom man er opdraget til ikke at oplyse sine credentials på nogle usikre steder, så kan det at trykke på en GLS-link eller en PostNord-link eller hvad ved jeg, det kan desværre i dag være nok. Der er mulighed for at opsætte nogle automatiserede rutiner, som hjælper med at undgå den her slags, og det er blandt andet også noget af det, NIS2 kan hjælpe med. De virksomheder, som er omfattet, inddeler man i to sektorer. Man inddeler dem fra EU's side i noget, der hedder væsentlige firmaer, og noget, der hedder vigtige firmaer. Og lidt paradoksalt, så er i EU-terminologi, så er væsentlige firmaer, de er vigtigere end vigtige firmaer. Men lad det ligge. De her to forskellige sektorer bliver omfattet af NIS2. Tidligere, skal jeg skynde mig at sige, hed det så i hvert fald i oplægget fra EU, at hvis man var en virksomhed, som var omfattet og med under 50 ansatte og med en omsætning på under 10 millioner euro, så kunne man blive fritaget for NIS2, medmindre man lå i den væsentlige sektor. Det var sådan, det var. Der er nogle forskellige styrelser. Jeg ved blandt andet Energi- og Miljøstyrelsen i Danmark har været inde og pille lidt ved den her passus og arbejder lige nu med at differentiere firmaerne, de omfattede firmaer. For eksempel et vandværk bliver alene omfattet, hvis det leverer så meget vand. Et fjernvarmeselskab bliver alene omfattet, hvis de leverer så mange gigajoule energi. Og om andre styrelser kommer med lignende filtre for, hvem der bliver omfattet og hvem der ikke bliver omfattet, det skal vi pt. Lade være usagt. Men det er blandt andet nogle af årsagerne til, at lokal dansk lovgivning desværre bliver forsinket. Man kan sige, i den verden, vi befinder os i, hvor trusselsbilledet mod Danmark aldrig har været højere, jeg mener, man ligger i et niveau 4 ud af 5, så er det selvfølgelig ærgerligt, at man vælger at udskyde noget så elementært som at forøge IT-sikkerheden hos de virksomheder. Vi anbefaler, jeg ved, Kammeradvokaten, som vi har haft møder med, anbefaler også, at man kommer i gang. Man skal ikke vente på, at lovgivningen er på plads. De kontroller, der ligger i NIS2-direktivet allerede, kan man lige så godt gå i gang med at få implementeret. Det kommer ind på lidt senere. Om man ligger i den væsentlige eller den vigtige sektor, hvad er det afgørende for? Det kan være afgørende for nogle forskellige ting. Blandt andet ligger man i den væsentlige sektor, så er det, undskyld mit udtryk, sikkert som ammen i kirken, at man får besøg af en auditerende myndighed. Der bliver banket på døren. Oprindeligt hed det fra januar 2025. Den dato er så i hvert fald udsat med nogle måneder. Ligger man i den vigtige sektor, som kommer her, så vil man alene få besøg, så fremt de relevante myndigheder har mistanke om, at man ikke efterlever kravene i NIS2. Ligeledes er der en forskel på de sanktioner, som myndighederne kan finde på og udstikke til de virksomheder, som ikke efterlever kravene, og der kan være forskel i den bødestørrelse, som man kan få stukket i hånden. Mere om det senere. Nogle af de ting, som ligger i NIS2-direktivet,
helt lavpraktisk. Jeg skal skynde mig at sige, at NIS2-direktivet i dets nuværende form, det fylder 240 halvtørre EU-sider, som vi har brugt pænt mange ressourcer på at få omdannet til nogle kontroller, som man kan føre ud i livet hos de omfattede virksomheder. Jeg har valgt lige at highlighte nogle af de krav, der følger med her i direktivet. Det allervigtigste for os, og det allervigtigste omkring IT-sikkerhed, det er, at det bliver forankret i ledelsen. NIS2 er et værktøj, som ledelsen i virksomhederne skal tage ansvar for. Det duer ikke længere, ligesom i gamle dage, at sige, at vores IT-sikkerhed, det har vores IT styr på, enten det er internt eller eksternt. Og det duer heller ikke at sige, at NIS2, det har vores compliance manager styr på. NIS2 skal forankres i ledelsen i virksomhederne. Ligesom ledelsen skal underlægges noget træning i sikkerhed, og ligesom ledelsen skal tilbyde træning eller uddannelse for firmaets medarbejdere. Alt sammen noget, vi har inkluderet i vores NIS2-pakker. Der er krav om risikostyring, og der er krav om implementering af nogle sikkerhedsforanstaltninger. Hele NIS2-direktivet, skal jeg skynde mig at sige, har vi delt ind i 267 forskellige kontroller. Det vil sige, at når man entrerer med et firma som os, som med TDK, så kommer vi med en mappe med 267 kontroller, som vi skal sammen med jer igennem, før vi kan udstede et certifikat og sige, nu er I NIS2 compliant. Jeg skal berolige jer med at sige, at nogle af de her kontroller, mange af de her kontroller, det er kontroller, som man alene kan nøjes med at lave en risikovurdering af. Andre kontroller, dem skal man død og pine mitigere eller implementere i sit IT- eller OT-netværk. Et eksempel kunne være MFA eller tofaktorgodkendelse. Tofaktorgodkendelse, ligesom I kender det, når I logger på netbank, hvor man lige skal scanne med sin telefon, eller man skal indtaste en kode, man har fået på sms. Den tofaktorgodkendelse, den er obligatorisk. Den skal man som omfattet NIS2-virksomhed implementere på alle brugere i sin virksomhed. Den kan man ikke sno sig udenom. Andre kontroller, som sagt, dem kan man alene nøjes med at lave en risikovurdering af. Jeg har ledt efter nogle eksempler. Et eksempel, det kunne være, et netværk afleverer konstant en masse logs. Der bliver indsamlet nogle forskellige logs for aktiviteter. Hvad sker der i vores netværk? De logs, dem kan man vælge at lagre i et bibliotek, og hvis der så på et eller andet tidspunkt skete noget med ens virksomhed, man bliver ramt af et incident, jamen så kan man gå tilbage i sine logs, selvfølgelig hvis man har adgang til dem, og så kan man finde ud af, jamen, hvad har der sket af usædvanlige hændelser på vores netværk op til det her, forløb, op til den hændelse, som vi blev udsat for. Man kan også godt vælge at være proaktiv, og så kan man gå ind og analysere på de logs, der bliver genereret, og prøve at forebygge noget, som eventuelt måtte være under opsejling. Lad det være usagt. Nu fortalte jeg en af dem, der er ramt af EDC's hack, og det er selvfølgelig lidt ærgerligt over, at mit kørekort og mit pas sandsynligvis ligger offentligt tilgængeligt ude på nettet. For mig er det jo selvfølgelig for uroligende, og det er også behæftet med en lille omkostning for mig, som EDC måske egentlig burde betale for mig. Men hvis EDC havde, kan man sige, været proaktiv og havde kigget deres logs igennem op imod det hack, de har været udsat for, så havde der i hvert fald været en større sandsynlighed for, at de havde set, at der var nogle unormale hændelser undervejs, og så kunne de måske have mitigeret på det og undgået, at det endte som det gjorde. Men igen, krav om risikostyring og sikkerhedsforanstaltninger, 267 kontroller, som I skal igennem. Nogle af dem skal man død og pine mitigere på, andre dem kan man alene gå ind og lave en risikovurdering af. Det kunne også være, at I har en server, der viser sig, at den er så gammel, den er ikke blevet sikkerhedsopdateret siden 2021. Den skal udskiftes. I et NIS2-kontrolarbejde, der kan det godt være, at I først har penge til en ny server på budget i andet kvartal for eksempel. Så kan man i sit NIS2-compliance-værktøj skrive, at det her, der er taget action, men den bliver først indkøbt i
andet kvartal 2024, 25, 26, hvad ved jeg. Man har i hvert fald været inde og forholde sig til alle de her kontroller, og det er det, der er det vigtige, og det er derfor, at det er vigtigt at have ledelsen med, så de får løftet dynen og set, hvad er det her IT- og OT-sikkerhed egentlig for noget. Der er ligeledes krav om leverandørstyring, som man kalder det, og de leverandører til jer, som kan have eller har indflydelse på eller påvirkning af jeres IT- og OT-drift, dem har I pligt til at tilsikre, at de efterlever kravene i NIS 2. Eller de skal i hvert fald dokumentere det over for jer. Hvis I har leverandører, og hvis I er en omfattet NIS 2-virksomhed, så er det jeres ansvar at tilsikre, at jeres leverandører, som måske har admin-rettigheder til jeres netværk, at de efterlever kravene i NIS 2. Hvis ikke de gør det, og hvis ikke de tænker at gøre det, jamen så har I pligt til at finde en anden leverandør. Og det kunne da selvfølgelig være sådan en virksomhed som TDK eller andre, som er opgaven voksen her. Jeg skal skynde mig at sige, at NIS 2 skal man på sigt passe på ikke at forveksle med noget, der hedder CIR-direktivet. Der kommer i 2025 et direktiv, der hedder beredskabsdirektivet. Og i beredskabsdirektivet, så kommer der også en masse omkring leverandørstyring. For omfattede virksomheder, så vil CIR-direktivet, det vil have noget med, lad mig tage udgangspunkt i for eksempel et fjernvarmeværk. De leverer varme, og den varme, den bliver genereret via halm eller træpiller eller andre ting. Et fjernvarmeværk, de får i CIR-direktivet pålagt at have en backup-plan, hvis deres nuværende leverandør af halm for eksempel går konkurs eller dør eller lukker eller hvad ved jeg. Så skal man have en plan for, hvordan man kan levere varme og få halm fra andre leverandører. Så vær opmærksom på, at der kommer noget, der hedder CIR-direktivet, som i en lille grad overlapper til NIS 2, men NIS 2, netværk og informationssikkerhed, og alene det. Og igen med leverandører, kun leverandører, som har indflydelse på jeres IT- eller OT-drift. Så jeres leverandører af kaffe skal I ikke til at kigge over skulderen. De kan få lov at leve i fred. Ligesom I sandsynligvis kender det fra GDPR, så bliver der også krav om underretningspligt til relevante myndigheder. På virk.dk, der får I pligt til, hvis I bliver ramt, lad os da ikke håbe det, men hvis I bliver ramt af en hændelse, som har eller kan have indflydelse på jeres drift, IT og OT, så skal I senest 24 timer efter udfylde en rapport på virk.dk, hvor I beskriver, hvad var det, der skete, og hvad har I på den korte bane gjort ved det her. Senest 72 timer efter skal I sende en lidt mere fyldestgørende rapport, hvor I beskriver i lidt bredere vendinger, hvad der skete med jer, og hvad der er blevet gjort. Og senest 30 dage efter, der skal I sende en fuld rapport. Hvad skete der, og hvad har I gjort for at tilsikre, at det her ikke sker igen? De virksomheder, som vi allerede har hjulpet i mål med en NIS 2, lad mig sige med EU-versionen af NIS 2, har vi for en del af de her virksomheders vedkommende lavet aftaler med, at vi skal nok hjælpe dem med at lave de her rapporter, så frem det måtte blive aktuelt. Der er jo ikke noget på den her jord, der er sikkert, og selvom man implementerer NIS 2, så er man jo ikke home free. Vil man hacke, jamen, og er midlerne og musklerne store nok, jamen, så skal det nok lade sig gøre på en eller anden måde. Men det at blive NIS 2 compliant, det er i meget, meget, meget stor grad, ligesom at sætte et G4S-skilt på sin hoveddør. Der er en sandsynlighed for, at hackerne de vender om og går videre til naboen, som kunne være en advokatvirksomhed eller en VVS-virksomhed, fordi deres penge, de er fuldstændig lige så gode som jeres. Jeg troede en lille smule med at nævne det her med sanktionsmuligheder. Og myndighederne i EU er der i hvert fald lagt op til, at myndighederne de får nogle ret børstige sanktionsmuligheder. Jeg nævnte det her med bødestørrelserne. Om man er i den væsentlige eller den vigtige sektor, så er der en lille forskel. Og er man alene i den vigtige sektor, jamen, så kan man blive ramt af et bødeforlæg, en administrativ bøde, på op til 1,4% af ens samlede årsomsætning, eller en bøde på 7 millioner euro, alt efter hvad der nu er størst.
Ligger man i den væsentlige sektor, så er bøden lidt større. Jeg har haft nogle snakke med Energistyrelsen, og Energistyrelsen rammer jo ikke alle virksomheder i Danmark, men de kommer i hvert fald til at have en pragmatisk tilgang til det at udstede administrative bøder. Kommer de ud til en virksomhed, som har gjort meget, men måske ikke det hele for at komme i mål med NIS 2, så vil man meget, meget hellere rådgive og coache virksomheden til, hvordan de kommer helt i mål med NIS 2. Det her, det er noget, alle omfattede virksomheder, de skal igennem, så det nytter ikke noget at udskyde eller hensætte. Man kan lige så godt få det gjort. Omvendt kommer en auditerende myndighed, det hedder en KAP i øvrigt, kommer en KAP ud til en virksomhed og konstaterer, at, jeg ved ikke, om I kan se mit kropssprog, men nu har vi haft med GDPR at gøre, og vi har med dit og dat, og så kommer der CER, og nu skal vi også have NIS 2, nu må I stoppe. Kommer man ud til den slags ledelse, så er det nogle helt andre sanktioner, man også kan tage i brug. EU lægger op til, at man kan administrativt hjemsende en ledende medarbejder. Man kan simpelthen suspendere en chef, som man kan påvise har stået i vejen for, at NIS 2 blev implementeret i virksomheden. Så bliver der indsat en interim fra en relevant myndighed i den her virksomhed, og den interim har alene en opgave, det er at få virksomheden NIS 2 compliant, selvfølgelig for virksomhedens egen regning. Når det er sket, så bliver den hjemsendte medarbejder inviteret tilbage på sit arbejde, bliver pænt inviteret ind på sit kontor, og den første opgave vedkommende får, det bliver at skrive en artikel, som skal publiceres i relevante medier, fagblade, hvori man beskriver, hvorfor man valgte ikke at efterleve kraven i NIS 2. Nu kan jeg ikke høre om jeres reaktion, men vi synes jo, at det er jo ren offentlig gabestok og offentlig udskamning af værste skuffe, og det er det også. Og hvorfor er det det? Det er det, fordi det er super vigtigt, at man tager NIS 2 alvorligt, og hele tiden tænker på, hvorfor er det, vi har NIS 2. NIS 2 er ikke en klods om benet, som man bare skal have udstedt. NIS 2 giver ret god mening, når man tænker på missionen. Vi er et led i en kæde, det er vi alle sammen, men der er bare nogle kæder, som er vigtigere end andre. Og de virksomheder, som er væsentlige og vigtige og er i den kæde, de skal død og pine efterleve NIS 2 for at tilsikre et samfunds opretholdelse. Og derfor så har man lavet de her sanktionsmuligheder, som er så kradsbørstige, som de er. Og så lad os bare kalde det piskemetoden for at tilsikre, at man tager det her alvorligt. Nu gælder NIS 2 jo så for hele EU, og jeg tænker, at det kan jo godt risikere at hende, at der er lande i EU, I hører mig ikke sige Sydeuropa, men det kunne jo godt være, at der var nogle virksomheder, som måske har en lidt mere laissez-faire holdning til ting, der kommer fra EU, og måske også til cybersikkerhed generelt. Nok om de her sanktionsmuligheder, men vær opmærksom på, at de er der altså. Vi har, som jeg sagde indledningsvis, da vi ser, at NIS 2 bliver lagt i støbeskeen i december 2022, der ser vi jo straks ind i, at en masse af vores kunder vil blive omfattet af det her. Vi har rigtig mange kunder i forsyningsindustrien, og om nogen, så bliver de i hvert fald omfattet af det her. Og derfor begyndte vi allerede tidligt januar 23 at kigge ind i, hvad er NIS 2 for en størrelse, og hvad skal der egentlig til, for at man kommer til at efterleve kravene i NIS 2. Vi begyndte at læse de her 244 sider igennem og oversætte mange af de ting, der stod til nogle kontroller. Og de kontroller, dem har vi fået identificeret i nogle forskellige standarder. Standarderne har jeg skrevet her, det er blandt andet den velkendte ISO 27001. Det er især den, der hedder SIS V8. Nogle ganske få kontroller har vi hentet fra den amerikanske IT-sikkerhedsstandard NIST, og for de af jer, som har det, der hedder OT-udstyr, altså PLC-udstyr, SCADA-systemer osv., der har vi fundet kontrollerne i den standard, der hedder IEC 62443.
De 4 standarder, de står så fadder til de i alt 267 kontroller, som vi har identificeret i NIS 2-direktivet. Og jeg skal sige, at direktivet er jo et direktiv. Et direktiv i modsætning til en forordning er jo kun et oplæg til EU's medlemslande om, at det her skal implementeres i national lovgivning, og man må fra national lovgivningsside gerne addere nogle ting til et direktiv. Og det er også noget af det, man sidder med lige nu, blandt andet i Forsvarsministeriet og Center for Cybersikkerhed, og identificere, er der noget, der skal lægges på toppen af NIS 2-direktivet. Det må vi vente med at finde ud af og blive klogere på, når dansk lovgivning er klar. Men en ting er sikkert, det er, at de 267 kontroller, som EU har begået, dem kan man ikke undslå sig. Man må ikke i Danmark sige, de 200 af dem synes vi ikke er relevante, så dem sletter vi. Det må man ikke. Det svarer lidt til det vi anbefaler jer at gå i gang med EU-versionen. Det er sådan lidt at løbe et maraton. I stedet for at vente på, at dansk lovgivning er klar, hvornår det nu bliver. Det skulle have været 1. juli 2024 med dronningens underskrift, men det bliver altså forsinket. Så lad os sige, at det bliver ultimo 2024. Hvis man venter med at gå i gang til lovgivningen er klar, så hedder det måske ikke 267, men så hedder det måske 275 kontroller, som man inden for et relativt lille vindue skal til at begynde at få implementeret. Og derfor, som kammeradvokaten er ude og plæderer for konstant, kom i gang med EU-versionen af NIS 2 og få løbet de første 41-42 kilometer af det her maratonløb, og når dansk lovgivning er på plads, jamen så kan man tage de sidste skridt og komme i mål med de lokale danske tiltag. Og jeg vil på det her tidspunkt godt lige skynde mig at sige, den måde vi har arbejdet med vores kunder omkring NIS 2, det har været meget lavpraktik, og det har været med det for øje, at vi går ud og tilsikrer, at hegnet omkring en virksomhed, eller at IT- og OT-sikkerheden rent faktisk bliver markant bedre. Vi har mødt på vores vej virksomheder, compliance-virksomheder, advokatvirksomheder, ikke noget ondt om dem, revisionsvirksomheder, som gerne vil bistå eller assistere med NIS 2. Men med tanke om, at NIS 2 igen, det står for netværk og informationssikkerhed, så skal vi være meget opmærksom på, at NIS 2 ikke må gå hen og blive en papirtiger, hvor vi alene på papiret kan dokumentere en masse ting og få noget til at se rigtig godt ud. NIS 2 har til hensigt at øge IT- og OT-sikkerheden hos jer og jeres virksomheder, sådan at I praksis bliver bedre klædt på til at modstå et cyberangreb. Det er essentielt, at man har det for øje. Og så skal jeg lige tage min sælgerkasket på, skal jeg skynde mig at sige, at vores timepris, den er i øvrigt også væsentligt anderledes end både advokater og revisorers. Måden vi griber det an på, det er, vi starter altid med at udføre det, der hedder en discovery. En discovery går ud på, at vi kommer ud på jeres virksomhed. Vi bruger en dag i hvert fald på at afdække alt jeres IT og OT og få så godt et overblik over det som overhovedet muligt. Vi laver en liste, vi kalder den Discovery-listen, og den bliver som sagt udfyldt med alt, hvad vi får identificeret ude hos jer. Så tager vi hjem, og så begynder vi at lave en masse due diligence på jeres discovery-liste. Og due diligencen, den fører så ud i, at vi får nogle delta-værdier. Altså vi får nogle forskelle på jeres tilstand og det, som EU med NIS 2 gerne vil have, at I skal være compliant mod. Undskyld. Og det resulterer så i en gap-analyse eller en gap-rapport, som bliver jeres ledelsesværktøj. Vores gap-rapport til jer, det bliver et stykke værktøj, som I alene eller I sammen med jeres IT-leverandør eller sammen med os for den sags skyld, kan få mitigeret på og få løftet de kontroller op på potten, hvor I i dag ikke er compliant i forhold til NIS 2-direktivet. Når de ting er blevet mitigeret, så kommer vi tilbage, og så udfører vi en NIS 2-audit.
Og NIS 2 audit, det er så alene på de ting, som stod i vores gap-analyse, altså de ting, vi har konstateret ikke var home free. Når NIS 2 audit er vel overstået, og vi kan konstatere, at I har fået mitigeret de ting, der er blevet påvist, så udsteder vi en NIS 2 erklæring til jer. En NIS 2 erklæring, det er en fin rapport fra TDK, lad os kalde det et diplom, hvor der står, at I er per dags dato 1. maj 2024, der er I compliant op imod NIS 2-direktivet fra EU. Jeg nævnte før et ord, der hedder en CAP. CAP bliver en kontrollerende myndighed. Vi er jo ikke en kontrollerende myndighed, og det vil sige, at vores NIS 2-erklæring, den er fin nok, og den vil jo også kunne være en stor hjælp til en kontrollerende myndighed i forhold til, at I har virkelig været jeres opgave voksen. I har gjort en masse, og I har sågar også en IT-sikkerhedsvirksomheds erklæring for, at I er i mål. Men i og med, at vi ikke er en kontrollerende myndighed, jamen så kan man sige, at det her stykke papir er jo principielt ikke mere værd end det stykke papir, det er skrevet på. Og jeg skal også skynde mig at sige, at I er compliant fiktivt 1.5.2024. NIS 2 er jo ikke en statisk standard. Det er jo en dynamisk standard. Vi må formode, at den hele tiden udvikler sig, fordi trusselsbilledet og de angrebsvektorer, som vi møder ude hos firmaer i Danmark, de bliver hele tiden anderledes og også mere avancerede. Og derfor vil kontrollerne i NIS 2 også ændre sig med tiden. Vi har for at gøre det hele endnu bedre, både for os selv, men også for vores kunder, så har vi udviklet et værktøj, vi kalder Compliance Manager. Compliance Manager blev oprindeligt sat i søen for, at vi kunne tilsikre en højt ensartet kvalitet i vores måde at arbejde på, samtidig med, at vores kunder kunne følge med fra sidelinjen og se, hvor langt er vi egentlig i det her NIS 2-arbejde. De 267 kontroller, dem vægter vi ud fra en ret intuitiv rød, gul og grøn metode, således at når vi starter hos en virksomhed, så er de 267 kontroller alle sammen røde. Så begynder vi at gå dem igennem, nogle mundtligt, nogle af dem får vi skal gerne have sådan en global read-adgang til systemerne, og så kan vi jo ved selvsyn gå ind og løfte dynerne. Nu brugte jeg tofaktorgodkendelse som eksempel. Vi løfter dynen og ser, at tofaktor rent faktisk er installeret eller implementeret i jeres virksomhed, og derfor kan vi godt løfte den fra rød til grøn. Andre kontroller, de kan være lidt tungere. Der kan være noget governance, som man lige skal finde ud af. Har man en IT-beredskabsplan? Det kan være, at man har, men det kan være, at den ikke er fuldt opdateret. Jamen, så markerer vi den som gul, så den er i proces. Og på den måde, der kan vi hele tiden se, hvor langt er vi rundt omkring i landet på de virksomheder, vi entrerer med. Og I kan fra jeres side også hele tiden følge med på, hvor er TDK og jeres folk i det her NIS 2-arbejde. Der ligger også mulighed for, lad os lege med tanken om, at man havde noget governance, man havde måske nogle ledelsesværktøjer, som var udfærdiget af en advokatvirksomhed. Hvis det er noget, der skal opdateres, så kunne man jo eksempelvis invitere en advokat med ombord i den eller de få kontroller, som har med dem at gøre. Og der kan man fra Compliance Manager invitere tredjepart indenfor, som alene får adgang til den eller de kontroller, som de skal interessere sig for. Og så kan de sidde og arbejde med eksempelvis og ikke udvikle, men at få opdateret de ledelsesværktøjer, der kunne være tale om. Blot som eksempel. Compliance Manager er udviklet fra vores side til at være super intuitivt. Nu nævnte jeg før, at vi har ret mange kunder i forsyningsindustrien. De er ofte karakteriseret ved, at de har ikke store IT-afdelinger. Og det vil sige, det kan ofte være forsyningschefer eller andre, som skal kigge ind i sådan noget her. Og jeg kommer lige på mit næste og sidste slide til at forklare, hvorfor vi netop har valgt at bygge det så intuitivt. I NIS 2 ligger der også et påbud om, at man skal sårbarhedsscanne. Det gør I sikkert i forvejen i dag, forhåbentlig. Vi har valgt at bygge sårbarhedsscannere ind i vores Compliance Manager, således at vi kan holde det hele samlet i en pakke. Sårbarhedsscannerne, de identificerer de sårbarheder, der er i netværket, hvad enten det drejer sig om IT eller OT, og kommer selvfølgelig med anbefalinger til,
hvad man skal gøre for at lukke de her sårbarheder, og kommer med dem i en prioriteret rækkefølge i forhold til, hvad der er mest kritisk. I NIS 2 ligger der også et krav om, at man til enhver tid skal have en opdateret inventarliste. Og vi ser desværre mange eksempler på virksomheder, som har en inventarliste, fordi det valgte man at adressere for 3 år siden. Men den er bare ikke blevet vedligeholdt eller opdateret. Har man Compliance Manager, så har man en online inventarliste, som i real time sørger for at opdatere jeres inventar. Afslutningsvis, så vil jeg lige vise det her, fordi nu brugte jeg en fiktiv dato før det 1.5.2024, og lad mig holde fast i den. Der forlader vi jer og giver jer hånden, sender også en ikke stor, men en lille faktura for vores arbejde, og så afleverer vi det her NIS 2-certifikat. Og er I interesseret, og det vil vi da anbefale, at I gør, jamen så benytter I det her værktøj Compliance Manager til efterfølgende at tilsikre jeres vedblivende eller konstante efterlevelse af NIS 2-direktivet. Som jeg sagde, så må vi kun formode, at de 267 kontroller, de kommer til at og udvikle sig og blive til endnu flere. Forestil jer nu her, eller I kan jo faktisk se det, over til venstre, der står der NIS 2 EU Standards Coverage 100%. Det betyder, at 100% af de kontroller, som der ligger i NIS 2, altså de 267, de er blevet bearbejdet alle sammen. Over til højre, der står der Controls Assessments 100%, og det betyder, at den her virksomhed, som vi snakker om her, de efterlever 100% af de 267 kontroller. Så går der 3 måneder, så kommer EU eller kan man sige det danske Folketing, de kommer med en opdatering til NIS 2. Det kan være, at der er et nyt trusselsbillede. Det kan være, at der er kommet en kontrol. Nu kommer jeg med et rigtig, rigtig dårligt eksempel. Har man sin IT stående lokalt on-premise, så kunne der være en kontrol, et påbud, der siger, at i stedet for 1 hængelås, så skal man nu have 3 hængelåse på sit rakskab. Tilgiv mig mit dårlige eksempel, men for eksemplets skyld. Så vil jeres compliance falde fra 100% til 99 eller 98, 99% vil det nok falde til. Og så vil, som I kan se på slidet her, så er der en rød kasse, hvor der står not covered. Der vil komme et 1-tal, og så vil der stå, at der er en kontrol, der ikke er blevet håndteret. Så kan I trykke på den her røde kasse, og så vil der på dansk komme kontrollen op og stå, at fra dags dato, beklager, men der skal I altså sætte 3 hængelås på jeres rakskab i stedet for 1. Så får I jo selvfølgelig en mand til at sætte 3 hængelås på rakskabet, og så kan I eller vi gå ind og løfte den her ene kontrol fra at være rød op til at være grøn, og så kan man skrive i sin Compliance Manager, der er i dag, dags dato, blevet sat yderligere 2 hængelås på vores rakskab, således at vi også er compliant mod det her. Enter. Og så står man på 100%. Når I så får besøg af den auditerende myndighed, og de stiller spørgsmålet, efterlever I kravene i NIS 2? Så inviterer I dem hen til Compliance Manager, og så går I op og siger filer og udskriv, og så kommer der en rapport, som I kan stikke dem i hænderne, og så kan I give dem en kop kaffe og sætte dem hen i et hjørne, og så kan de læse samtlige 4-25 sider, og så kan de se, hvad I har gjort, altså hvordan I har håndteret hver eneste af de her kontroller, hvad I har gjort for at mitigere på dem. Nogle er blevet mitigeret, andre har I alene forholdt jer til og lavet en risikovurdering af. Og hvis I og vi har gjort vores arbejde rigtigt, jamen så vil de efter en times tid tømme deres kaffekop, rejse sig op og sige, det er i orden, tillykke med det, og så får I myndighedens stempel på, at I er NIS 2 compliant. Igen, det er ikke trådt i kraft endnu, og det kommer som sagt først til at træde i kraft primo medio 2025. Vi er nået til det tidspunkt, hvor at vi vil åbne op for jeres mikrofoner og høre, om der er nogle spørgsmål. Og så vil vi også lige høre, Sofie, om der er kommet nogle spørgsmål inde i chatten. Der er ikke kommet nogen spørgsmål på chatten. Godt. Jamen, hvis vi får åbnet for mikrofonerne, så håber jeg, at vi kan bruge de sidste minutter her på at få afdækket eventuelle spørgsmål. Nu burde alle deltagere have mulighed for at slå en mikrofon til.
Ja, det kan jo så tyde på, at vi har gjort vores arbejde rigtig, rigtig godt. Eller også så er spørgelysten måske bare ikke så stor. Jeg kan lige starte med at sige, det her med at udføre en NIS2-kontrol. Vi får altid spørgsmålet, inden vi begynder, hvad koster det? Det kan være rigtig svært at sige på forhånd, men indtil videre, så vil jeg sige, at vi har haft rigtig, rigtig stor held med at fortælle prisen i timer. Virksomheder på op til omkring 20 medarbejdere, der ved vi positivt, at vores NIS2-arbejde, inklusiv alle de 6 kasser, I så, det vil sige med Discovery, med Due Diligence, med udfærdigelsen af en gap-rapport, med vores efterfølgende audit, og så med udstedelsen af vores certifikat. Det tager typisk 40-60 timer. Er man en større virksomhed, typisk med mellem 50 og 100 har vi haft erfaring med, vi har haft en enkelt med 400 medarbejdere, men når man begynder at komme over de der 40-50 medarbejdere, så bliver arbejdet mere generisk. Så forbeholder vi os retten til at sige, at arbejdet det tager typisk mellem 60 og 100 timer. Og i det her lille selskab, der ligger vi måske tættere på de 80 end på de 100, men vi ved jo ikke, hvordan landskabet ser ud, hvor godt I er dokumenteret i forvejen, hvor nem adgang vi har til de informationer, vi skal bruge, hvor nem adgang vi har til at snakke med jeres samarbejdspartnere osv. Men inden for det scope ligger vi, så jeg vil skynde mig at sige, inden I entrerer med en advokat, som kan hjælpe jer halvvejs i mål til en sandsynligvis absurd høj pris, så synes jeg, I skulle overveje enten os eller så nogen som os, som kører med nogle lidt mere pragmatiske priser, og som rent faktisk får de ting til at ske, som EU mener, der skal ske. Altså den fysiske sikkerhed, den skal hæves fysisk i form af IT- og OT-sikkerhed. Så er der kommet et spørgsmål. Tue stiller spørgsmålet, er der andre compliance-værktøjer end jeres compliance manager? Ja, det er der. Der er masser af compliance-værktøjer derude. Der er jo rigtig mange virksomheder, som bruger compliance-værktøjer allerede til eksempelvis at håndtere deres GDPR. Og jeg skal også skynde mig at sige, at vi har også i Compliance Manager selvfølgelig lagt GDPR ind, således at når man har vores Compliance Manager, så kan man ud over NIS2, så kan man også styre sin GDPR. Der hvor at vores Compliance Manager udmærker sig, og der hvor vi ikke bare er en compliance virksomhed, men er en IT-sikkerhedsvirksomhed med et compliance-værktøj, det er, at vi har valgt at implementere vores sårbarhedsscanner og den her inventory scanner i vores compliance-værktøj. Og det har vi ikke set andre steder. Og man kan selvfølgelig godt køre sin sårbarhedsscanning eksternt. Man kan godt lave sin inventarliste manuelt. Det er bare ikke anbefalelsesværdigt, og det er bestemt heller ikke nemmere. Og så vil jeg skynde mig at sige, at vi er en IT-virksomhed. Vores compliance-værktøj er ikke vores bread and butter. Så når man taler økonomi, så vil I også opleve, at der er en væsentlig forskel på at have adgang til vores online compliance manager i forhold til pris, i forhold til hvis man entrerer med en compliance virksomhed. Det vil ikke tue, om det dækker de spørgsmål. Jo, det var rigtig godt, og også tak for lige at fremhæve, hvad der var positivt ved det med at scanne og ting og sager. Jeg har brugt tidligere nogle andre værktøjer, ISO 27001, så jeg ved, der har forskellige værktøjer. Men tusind tak, og tak for webinaret. Det er super godt info. Det var godt. Tak for det. Er der andre spørgsmål? Yes, der er kommet et her. Er NIS2 også gældende i samme grad for IO2 samt medicinsk godkendte systemer, som har et delay i forhold til OS-versioner med mere, grundet den medicinske godkendelsesproces? Jeg tænker, jeg tager den, Niels. Altså, det er rigtigt nok, at OT kan ikke ligesom opdateres så ofte som ID. Men altså, hvis man kigger på OT, så er det der, hvor vi har faktisk det største trussel i dag på grund af de her manglende opdateringer. Og så tager man en slags risikovurdering. Altså, man kan vælge at gøre nogle periodiske opdateringer, som er aftalt med jeres vendor for eksempel.
eller man kan vælge at isolere dem fra resten af jeres miljø. Altså, der er forskellige slags tiltag, men man skal stadig styre sårbarhed på OT, ligesom på ID. Ja, og også på IoT. Ja. OT og IoT er ligesom lidt blandet i dag, fordi OT snakker med internet. Ja. Jeg var på besøg hos en stor producerende virksomhed for nylig, som har en masse frekvensomformere, som ikke er online, men de er Bluetooth opkoblet. Og så var de meget interesserede i, om alle de her frekvensomformere også skulle omfattes af NIS 2. Og svaret til det er ja, fordi en frekvensomformer, som har Bluetooth-adgang, kan jo tiltvinge sig adgang til en telefon. Og får man adgang til en telefon via sådan en enhed, vi kunne kalde den en IoT, jamen så kan man jo via telefonen meget, meget hurtigt komme ind i en virksomheds IT-infrastruktur. Men igen, det er det, vi sondrer imellem, når vi laver vores discovery, som jeg startede med at sige. Det tager i hvert fald en dag at få det fulde overblik over tingenes tilstand hos jer. Og der får vi identificeret, hvorvidt en IoT-enhed den skal omfattes i NIS 2-arbejdet eller ej. Men tak for spørgsmålet. Er der flere spørgsmål? Jeg kan se, at der er en, der er ved at skrive et spørgsmål. Godt. Må jeg byde ind igen? Må jeg byde ind med et mundtligt spørgsmål så i mellemtiden? Selvfølgelig. I siger, at I giver et certifikat, og det er jo fint nok. Har I hørt noget om, der kommer en certificeringsordning? Jeg har været i dialog med et meget stor standardiseringsfirma. Det er ikke nogen hemmelighed, det er Bureau Veritas. Bureau Veritas, de vil meget gerne bruge, ikke noget ondt om dem, de vil meget gerne bruge NIS 2 til at sælge nogle 27001-certificeringer. Men Bureau Veritas kommer ikke med en NIS 2-standard, altså en certificering inden for NIS 2. Nej, det skal vel også være en myndighed, der i bund og grund skal lave, ikke? Der skal jo være en akkrediterende først, ikke? Ja. Så, jeg tror, det bliver ligesom med GDPR, og I får ikke en stempel som sådan, men vi skal bare overleve standarden. Ja, tak. Også tak for et godt webinar. Velbekomme. Det ser ikke ud som om, der kommer flere ind her på chatten. Godt. Jamen med hensyn til jeres tid, vi har gået en lille smule ud over den tid, vi havde tilladt at tage. Så hvis ikke der er flere spørgsmål, så vil vi fra TDK gerne sige tak for jeres... Der kom et alligevel, kan jeg se. Hallo, kan I høre mig? Det kan du tro, vi kan. Og det er Jan. Jeg er nysgerrig, når man skal vurdere, om man nu skal entrere med jer eller andre, der kan det samme. Det man sparer sig selv for, og jeg taler ikke kroner og øre, jeg taler den viden, som I ligger inde med, og alt det, I har gjort klar til at kunne gennemføre det her relativt nemt og ordentligt, og gøre os klar til fremtiden. Hvad er det for nogle ressourcer, man i givet fald selv skulle sætte af, hvis nu man havde den ambition at tage vare på det selv? Det kan jeg meget nemt svare på. Da vi i januar begynder at smage på NIS 2, fordi vi ved, at mange af vores kunder bliver omfattet, vi ved, de kommer til at ringe til os. Fra januar og til nu, eller skal vi sige fra januar til vi banker på den første dør hos vores kunder og siger, har I hørt om det her NIS 2? Der bruger vi et sted mellem 16 og 1800 mandetimer på at dygtiggøre os. Langt størstedelen af arbejdet, det ligger i at få identificeret, hvad er det for nogle kontroller, EU egentlig mener i deres direktiv. Fordi EU, de har ikke været så venlige at så skrive første punkt, alle omfattede virksomheder, de skal køre tofaktorgodkendelse. Man pakker kontrollerne ind i lidt kancellisprog, så man skal, jeg vil sige, det man skal, hvis man selv hopper ombord i det her, det er, at man skal have identificeret de kontroller, som er nødvendige for at efterleve direktivet.
Og det gør man selvfølgelig, hele NIS2-direktivet ligger på vores hjemmeside på dansk i øvrigt. Så der kan man gå ombord i det og downloade det og begynde. Så skal man selvfølgelig have en ret god forståelse for IT-sikkerhed. Man skal også, vi har ikke en stor, men vi har dog en lille compliance-afdeling, som har forstand på al den governance, som der ligger i NIS2 også. Ibrahim, som I har stiftet bekendtskab med her, han er chef for vores IT-sikkerhedsafdeling, hvor vi blandt andet har et SOC-team siddende på 8 mand, som jeg tør godt sige, alle sammen er IT-sikkerhedseksperter. En lille krølle. I kan se på mig, at jeg har nogle år på bagen. Ja, fra den tid, hvor at en IT-chef var en IT-chef. Når man var IT-chef, så var man generalist. Så kunne man det hele. Dengang man alene sigtede efter 27001 i en virksomhed, eller dengang, hvor man spurgte indehaveren af en virksomhed, hvordan står det til med jeres IT-sikkerhed? Der vil man få svaret, det har vores IT-afdeling helt styr på. I dag, der er verden desværre anderledes. Den generalist, der har siddet i en virksomhed i mange, mange år, og beklager ikke for at træde nogen over tæerne, det er bare blevet så svært i dag og holde sig opdateret på IT-sikkerhed. Fordi de angrebsvektorer, vi møder, de er så avancerede, og det er jo machine learning, det er AI, der er årsag til det. Ibrahims folk, hvad enten de er nye eller gamle, når de uddanner sig, så starter de på skolen inden for de første 3-4 måneder med at finde ud af, vil jeg være IT-driftmand, eller vil jeg være IT-sikkerhedsekspert. Så som svar på de spørgsmål, for det første, så skal man have en lang tålmodighed til at få identificeret kontrollerne, og så skal man altså have en god tilbundsgående viden omkring IT-sikkerhed, for at få det rent faktisk implementeret og til at ske i jeres virksomhed. Og så kan det godt være, Ibrahim, han kan tilføje nogle ting. Jeg vil gerne tilføje en lille ting. Altså, det som vi forventer, så snart I har lavet en aftale med os, så holder vi et møde sammen, og så hjælper vi jer med at identificere de her gaps, som er i jeres virksomhed. Det vil sige, at vi sitter, som Niels siger, standarden, og skulle selv oversætte det i noget konkret i jeres virksomhed, så vil det tage langt mere tid, end hvis I har det her værktøj klar, og vores team til at udføre kontrollerne. Det som vi rammer ligesom ofte er, at kunderne har ikke selv 100% styr på de assets, som de har. Altså, vi snakker lidt om inventory, og det som vi ved er, at kunderne har det svært med at identificere systemerne og vurdere, hvilke af dem er kritiske. Og det ligesom faciliterer vi ved at samarbejde med jer. Og når vi har lavet gap-analysen, så kan vi selvfølgelig også hjælpe jer med at bygge al den papirdiger, som Niels også nævnte, fordi vi har skabeloner og alle de tekniske elementer, som kræves, så I når der, hvor I er på den der 100% compliance, som Niels også viste i en af de her slides. Jamen, jeg siger mange tak, og er glad for at få belyst ekstra, at det giver nok ikke særlig god mening at kaste sig over det på egen hånd. Det er noget med at søge ekstern hjælp. Så tusind tak for uddybende. Velbekomme. Og mange tak for i dag. Nu bliver jeg også nødt til at stikke af. Ja, hvis ikke der er flere spørgsmål i respekt for jeres tid, så vil vi gerne sige mange tak for jeres deltagelse, og tag endelig fat i os. Gå ind på vores hjemmeside td-k.dk, læs meget mere om NIS2, end der er blevet belyst her, og tag fat i os, og så kan vi tage en snak om, hvad der skal til, og hvordan vi kan gøre med jer for at få jer i mål med NIS2. Ha' en rigtig god dag. Tak for jeres deltagelse, og have en god weekend. Tak for i dag.